Hej, jeg vil gerne snakke om en kemiaflevering, hvor om gipsenergi. Formålet det er, hvor vi skal finde ud af, hvor vores formål er, om reaktionen af magnesiumionen plus 2 jodidioner kan blive til, kan løbe spontant og blive til magnesiumdiod. I vores teori, der har vi, den første formel, som er, at delta gipsenergien til ionen er det samme som delta gips standardbetingelserne af ionen plus gaskonstanten ganget med den temperatur, som som reaktionen forløber i, ganget med den naturlige logaritme af koncentrationen af ionen. Den anden formel, som vi har med i vores teori, er, at delta gips standardbetingelser for delta g fældning, altså den fældning, som kommer delta g er lige med delta gips er lige med delta standardbetingelserne for a b, altså de to ioner slået sammen, minus med delta af den ene ion, delta g gips af den ene ion, plusset med den delta g af den anden ion. Vi kan altså bruge de her to formler til at finde ud af, om en reaktion forløber eller ikke forløber, netop fordi, at, som vi også har i vores teoriafsnit, at hvis delta g er under 0, så er den spontan, mens hvis delta g er over 0, så er den ikke spontan. At være spontan vil sige, at den kan forløbe når som helst. Eller at den vil forløbe. Under vores metode har vi, at vi, når vi laver udregning for at finde ud af, at den vil forløbe, så skal vi have et negativt. Nej, det vil jeg snakke om senere i diskussionen også det der. Delta G er fælden. Vi tager vores reaktion, og så tager vi de to formler, som vi gerne vil arbejde med. Vi ved, at når vi laver forsøget, så har vi målt temperaturen til at være 22 grader. Og vi bruger en stofmængde på koncentration på 0,1 molar. Mol per liter. Så det vil sige, at når vi indsætter, så bliver vi til, når vi så finder vi så delta G standardværdien for magnesiumionen. Den finder vi i vores databog, forholdsvis nemt at finde. Og gaskonstanten, for at få gaskonstanten, så her har vi indsat standardværdien for G for magnesiumionen. Her har vi indsat gaskonstanten. Vi har så ganget med 10 i minus 3 for at få den, for at få enheden til at være kilojoule, da vi regner i kilojoule. Vi har så indsat på temperaturen, har vi så regnet det om til Kelvin. Så vi har altså taget de 22 grader og lagt til 273. Og her har vi indsat den naturlige logaritme af vores stofmængde koncentration, som er 0,1. Det får vi så til, at delta G magnesiumionen, det bliver minus 460,5 kilojoule per mol. Derefter indsætter vi så, gør vi det samme med jodionen.
hvor at vi har fundet den standard giftsværdi til at være minus 51,6 kJ per mol. Vi så installeret gaskonstanten ganget med 10 minus 3 for at lave det om til kilojoule. Vi har vores temperatur og den naturlige logaritme. Den her giftenergi får vi til at være minus 57,3 kJ per mol. Derefter bruger vi vores anden formel, hvor at vi bruger delta G, hvor vi finder delta G, som er, fordi det er i lige med den standard livsenergi til, hvad der har de to ioner slået sammen, der har reageret hinanden, minus de to ioners fundne giftsværdier, der er lagt sammen. Det får vi så til at være den standard giftenergi for hele for molekylet, altså for magnesiumdiod, får vi til at være minus 358,2 kJ per mol. Og når vi så trækker det andet fra, lægger de to andre sammen og trækker dem fra, så får vi delta giftenergien til at være 216 kJ per mol. I vores virkelige forsøg, det rigtige, altså det rigtige forsøg, der prøver vi, der kan vi ikke bruge de frie ioner, der er ikke de frie ioner. Så vi bruger magnesiumnitrat, og vi bruger en magnesiumnitrat på 2 kaliumioner. Reaktionen for at få magnesiumdiod og 2 kaliumnitrat. For at finde ud af hvor mange gram af hver vi skal have i vores reaktion, så bruger vi først Newton-Cirke-Ville-formlen, som er stofmængden i lige med koncentrationen gange volumen. Og vi vælger simpelthen at have en lave blanding i en volumen med 100 vores volumen er så 0,01 liter, fordi vi vælger at lave det i en 10 ml beholder med 10 ml vand. Og vores den koncentration vi har af vores de to stoffer skal være 0,2 mol per liter. Så det vil sige at stofkoncentrationen er det samme som 0,002 mol. Derefter skal vi finde ud af så massen af de to forskellige molekyler, hvor at den første for magnesiumnitrat, der har vist stofmængden, så massen i stofmængden ganget med den molar masse, som er 256,41 gram per mol, og det vil så sige, at det er lige med 0,51 gram på magnesiumnitrat. Mens for kaliumjod, så er det massen i lige med 0,02 mol ganget med 166 gram per mol, som er lige med 0,332 gram. Og her der ser vi intet bundfald. Diskussionen. Den har 216 kJ per mol. Hvad betyder det positive resultat? Jamen altså, at det er et positivt tal. Det vil sige, at vores reaktion ikke løber spontant, da
teori har beskrevet, at Gibbs-energien skal være mindre end 0 for at være en af Lewers fundamental. Så vi kan altså konkludere også, at den her reaktion ikke vil forløbe. Jeg forsøgte det samme resultat, og det gjorde det jo faktisk, fordi der blev ikke dannet noget bundfald. Det vil sige, at de her to ioner, de gik ikke sammen og dannede det her bundfald, men i stedet for forblev fri i vandet. Så de her to, de forsøg, vi har faktisk brugt, så vi har altså brugt vores teoriforsøg, eller vores teoretiske måde til at bevise, at den fysiske måde ikke kunne ske. Konklusionen. Vi kan så konkludere, at reaktionen ikke vil forløbe. Og bum. Det er nede.